Okay. Jeg vil nu forklare sinusrelationen, som siger, at i en trekant er formlen sinus sin vinkel og dens modstanders side altid konstant. Så hvis vi har en vilkårlig trekant, som hedder A, B, C, og vi ved, at formlen for arealet af en trekant er en halv gange højden gange grundlinjen, men vi ikke kender højden af den her trekant, så kan vi tegne en linje ned gennem midtpunktet, og vi kalder fodpunktet D. Nu har vi altså en ny retvinklet trekant, der hedder A, B og D. Vi ved, at sinus til B er lige med modstående katele divideret med hypotesen. Og i det her tilfælde er den modstående katele H, og hypotesen er C. Så det vil sige H og C. Vi vil godt have H til at stå alene. Det gør vi ved at sige H er lige med C gange sinus til B. Okay. Nu behøver vi egentlig koncentrere os mere om trekanten A, B, D. Og så vende tilbage til den her formel. Og nu ved vi så, at grundlinjen hedder lille a. Det vil sige, at det er en halv gange lille a. Og vi har lige fundet ud af, at H det er C gange sinus til B. Så den endelige formel hedder arealet er lige med en halv gange a gange sinus gange C gange sinus til B. Ja. Hvis vi nu laver den samme udregning over på den her retvinklede trekant, vi har, så får vi, at arealet er lige med en halv gange A gange B gange sinus til C. Hvis vi så tegner en ny retvinklet trekant fra punktet C, som også er retvinklet, og vi laver de samme udregninger på denne, så får vi, at arealet er lige med en halv gange B gange C gange sinus til A. De her tre formler er lige med hinanden, derfor kan vi skrive dem sådan her. En halv gange B gange C gange sinus til A er lige med en halv gange A gange C gange sinus til B er lige med en halv gange A gange B gange sinus til C. Vi vil gerne have fjernet det her en halv, og det gør vi ved at have fjernet en halv på alle tre, og det gør vi ved at gange med 2 på alle sammen, og så forsvinder en halv. Så gør vi så det, at vi dividerer med A, B og C på hver side. Og her går B ud med hinanden, og C går ud med hinanden. Her går A ud med hinanden, og C går ud med hinanden. Og her går A ud med hinanden, og B går ud med hinanden. Tilbage står så sinus til A divideret med lille a er lige med sinus
til B, divideret med lille b, er lige med sinus til C, divideret med lille c. Og dermed har jeg så bevist sinusrelationen.